Goddag og velkommen til. Vi står i køkkenet nede på Feed. Vi skal lave video nummer 2 i den her forfærdelige coronatid. Jeg vil gerne vise jer derhjemme, hvordan I kan lave nogle af de her klassikere, som folk elsker at spise ude, men måske ikke kan finde ud af at lave derhjemme, eller i hvert fald ikke har prøvet at lave derhjemme før. I dag, der skal vi lave en hjemmelavet durumrulle. Det er noget, som alle danskere kan lide. Jeg vil næsten våge at påstå, at det er noget af det, der bliver solgt allermest, og stort set er en nationalret her i Danmark. Jeg skal være helt ærlig, nu bor jeg også i kebabens mekka på Nørrebro, og jeg rondolerer i hvert fald 2-3 stykker om ugen. Jeg har inden for 500 meter rigtig mange kebabbutikker. Nå, vi skal lave en lækker hjemmelavet, marineret oksekød, så vi laver nogle oksekødstrimler. Så skal vi lave en lækker creme fraiche dressing med lidt hvidløg, og til sidst så skal vi også lave en hjemmelavet chili. Rulle det hele sammen. Jeg har heldigvis lidt erfaring med at rulle Wellington. Jeg har aldrig rullet en durumrulle før, må jeg lige erkende, men nu får vi se, hvordan det går. Det første, vi skal gøre, det er at marinere det her kød. En oprindelig kebab, det er jo selvfølgelig lammekød, og det har vi ikke haft tilgængeligt, og jeg kan faktisk også bedst lide det med oksekødstrimler lige over fra kebaben, der ligger lige over for mig. Så jeg vil prøve at lave noget lignende, det de gør derovre. Jeg har heller aldrig lavet marinade før, men jeg har prøvet at læse lidt op på det og prøvet at teste nogle forskellige ting ind i dag, og det her, det kommer også til at sparke røv, det kan jeg love for derhjemme. Og marinaden, den kommer til at spille en rigtig stor rolle, om de kød, det får en smag. Og hvis det skal være helt rigtigt, så synes jeg faktisk, den skal stå i 24 timer. Altså ind i køleskabet, stå natten over, og så vil du lave det dagen efter. Men som minimum vil jeg sige, at du skal lade det stå en times tid på køl. Marinaden til det her kød, den står hovedsageligt af noget creme fraiche, og så skal vi have en masse forskellige krydderier i. Vi skal blandt andet have noget paprika, spidskomme, stødt koriander, lidt laurbærblade, lidt limeskal og lidt lime juice, 4 fede hvidløg, cayennepeber, chiliflager og lidt stødt kanel. Det første vi gør, det er selvfølgelig at skære kødet. Nu har jeg nogle forskellige rester, det er oksemørbræd, så jeg synes også, du skal finde noget lækkert mørt kød derhjemme. Du kan også bruge noget ribeye, altså kød. Hvis det ikke er noget mørt kød, som f.eks. noget lidt sejere noget, som okseinderlår, så skulle du i hvert fald starte af en lille smule længere, nærmest langtidsstart i stedet for. Og jeg tror, jeg har brugt 300 gram kød. Vi bruger vores hjemmesyrede creme fraiche her. Du kan også bruge en helt normal, men jeg synes selvfølgelig, den skal være så fed som muligt. Vi kører cirka 3 dl i. Og den her gemmer vi, for den skal vi bruge til senere. 4 fede hvidløg. De her soltørre tomater, dem skal vi bruge til vores chili dressing bagefter. Og der er jo rigtig, rigtig fantastisk, at vi kan bruge noget af det samme olie til at marinere. Så derfor der tager vi lige et par spiseskefulde. Og har du ikke soltørre tomater derhjemme, så må du bruge en olivenolie. Laurbærblade. Jeg har været så heldig, at jeg havde nogle friske laurbærblade liggende, men ellers bruger du bare tørret. Så kan du også smulde dem nemmere. Ja, okay. Så friske er de så heller ikke. De er relativt tørre. Det er nok en mellemting, det her. Saft og skal fra en lime. Og så er det bare til alle de her tørrede krydderurter. Og vi kører simpelthen bare en spiseskefuld i af alt. Og hvis du er en total koriander-hater, så kan du altså stadig godt bruge stødt koriander, der har en helt anden smag end frisk koriander. Så skal vi bare til at massere det sammen. Og nu er det jo meget forskelligt, hvordan vi godt kan lide vores kebab derhjemme. Og det er oksekød, så der går nok ikke noget nogen, hvis vi lige smager på det. Så jeg synes lige, du skal smage på den, om du vil give den lidt mere cayenne, hvis den skal være lidt mere stærk, eller chiliflager. Satan, den smager godt. Og den er også godt spicy. Den ryger ind i køleskabet og står i minimum en time. Og imens der laver vi vores creme fraiche dressing og vores hjemmelavede chili. Så skal vi til at lave vores chili. Vi skal bare have en masse lækre ingredienser ned i blenderen, og så give den en ordentlig skud, så den bliver sådan rigtig lækker og cremet. Og jeg kan godt lide, når der ikke er alt for meget olie, og den ikke er alt for vandet, den her chili, men det er jo som man vil have det derhjemme. Så tager vi lige nogle hakkede tomater og dræner dem fra væske. Nu kommer det an på, hvor stærkt du godt kan lide din chili derhjemme, men jeg kan godt lide, at den virkelig, virkelig har noget saft og kraft i. Så vi tager 2 hele chili. Soltørre tomater, 50 gram eller sådan noget. En spiseskefuld paprika. Et skalotteløg. Der kan vi lige så godt hjælpe vores blender en lille smule og bare lige skære det lidt mindre stykker. Så giver vi den også en lille spiseskefuld cayennepeber. En lille spiseskefuld, det er vel reelt en teske. Sådan. Og en enkelt spiseskefuld rørsukker, for lige at gøre den en lille smule sødere og mildere. Jamen det ser jo bare godt ud. Kan du give mig en dejskraber derovre? Jeg synes lige rigtig tit, mand. Sådan. Og medmindre du er fuldstændig voldsom, så er der i hvert fald chili til et par dage her. Så skal vi bare til at lave creme fraiche dressing. Kører vi igen. Cirka 3-4 dl creme fraiche.
En enkelt spiseskefuld sukker. Et par skefuld mayo. Og det er selvfølgelig altid godt, når du skal bruge en lime, og lige rulle den først, så kommer der altså noget mere juice ud af. Der skal vi bruge brød, skal og juice. Purløg. Så kører vi også en lille smule stødt koriander i. Og en teske spidskommen stødt. Og du kan sagtens peppe din dressing op, hvis du er helt vild med frisk koriander eller persille for den sags skyld, så kan du sagtens også bare tyre det i. Og sådan en dressing her, den skal smage noget, men den skal også være relativt mild, fordi resten af smagen i den her durumrulle, det kommer til at være så heftige og stærke og kraftige. Spot on. Den kører vi på en sutteflaske. Så er der kebabdressing. Chili. Så skal vi bare lige have ruttet lidt op, og så skal vi have snittet lidt grønt, og så kan vi begynde at starte vores kebab af. Vi skal lige tænde for ovnen, så vi kan få varmet vores brød op. Romansalat, du kan også sagtens bruge icebergsalat derhjemme. Agurk, rødløg, og så bruger vi altså shagetomater. Jeg har nok brugt en bøftomat, det bruger de i hvert fald også på kebaben lige overfor, men det bliver shagetomater, det var hvad vi havde liggende. Sådan der. Og den skal altså være brandvarm. Det er rigtig, rigtig lækker, hvis vi formår at sørge for, at det stadig er en lille smule rødt rosa inde i midten, når det er sådan noget god oksemørbrad. Olivenolie. Og imens panden den står og varmer op, der er det meget, meget vigtigt, at vi ikke knalder det hele på samme tid, fordi så kommer det altså til at koge. Så vi tager en lille smule og steger en lille smule af gangen. Så har det fået en pæn farve, og det er vigtigt hver gang, at vi altså tømmer panden for alt det her creme fraiche halløj, der ligger på. Og så starter helt forfra. Olie, lige give den serviet, og så olie på. Noget jeg ikke tror, vi fik med på kameraet før, det var, at vi selvfølgelig også putter en masse salt og peber i den her lækre kebabmarinade. Inden vi lægger det sidste på, så står jeg lige og tænker over. En durumrulle har jo rigtig, rigtig mange navne. Vi kan have kaldt den hvad, en kikkert, et rør og så en masse andre ting, som jeg helst ikke vil stå og sige på kamera. Hvad kalder I den derhjemme? Skriv lige ned i kommentarfeltet, det kan vi sikkert få lidt sjov ud af. Så kører vi de her to madpandekager i ovnen. Og der snakker vi altså bare 2 minutter eller sådan noget. Hvor kender jeg også mange, som hader tomat på deres durumrulle, men det kører vi altså med. Løg. Og lidt agurk. Chili. Det er altid godt med sådan et par gaver, så nogle bider de er ikke så skrabe, og så nogle bider de er helt voldsomme. Og til sidst vores hjemmelavede creme fraiche dressing. Lige starter med at lukke. Og så skal der satme presses på. Jeg står lige og beundrer de her dejlige durumruller. Kæft, det ser altså godt ud. Og ligesom jeg lovede, ikke, med medium rare kød i midten, kan du lige zoome ind på den? Ja, jeg skal bare sætte tænderne i den nu, så det glæder mig til. Så husk at subscribe og like og alt det der. Husk, der kommer nye videoer hele tiden i øjeblikket, fordi vi ikke har andet at lave, så... Ja. Det kan være, jeg skal lige over og give dem en lille lektion over på den anden side af gaden.